Velkommen til Unifactory og en gennemgang af vores app til at varemodtage og plukke til salgsordre på en app til smartphones, håndterminaler, scannere og så videre. Vi hopper en tur over i scannerløsningen, og den er som sagt lavet til at kunne køre på alle styresystemer, lige fra billige Android-telefoner og iPhones til iPads, tablets og Windows PC'er, og funktionaliteten det omfatter lageroptælling, pluk til salgsordre, varemodtagelse på indkøbsordre, indrapportering af tidsforbrug og materialeforbrug og kørsel på projekter, og så findes der et menupunkt mere til at indrapportere forbrug på produktionsordre. Jeg har i en tidligere video gennemgået lageroptællingen, så se den, hvis I vil vide, hvordan det virker. I den her video, der fokuserer jeg på de her to menupunkter, altså pluk til salgsordre og varemodtagelse. Hvis vi lige prøver at klikke på ordrepluk. Hvis jeg går ind i den, så kommer jeg nu ind i en oversigt over alle mine åbne salgsordre i Uniconta. Så det er ordrenummerne især hernede af. Og ideen er selvfølgelig, at jeg heroppe kan taste ordrenummeret, eller hvis jeg har en udskrift, en ordrebekræftet plukseddel eller et eller andet med stregkode på for ordrenummeret, så vil jeg bare scanne ordrenummeret, og så står jeg direkte på den relevante ordre. Hvis vi lige prøver at gå en tur i Uniconta og kigge en gang nede under debitor salgsordre, så er det herinde, man opretter ordre, og jeg har allerede lavet en til den kunde, der hedder Seval her, og det er på de her to varenumre og på det her antal. Jeg går en tur over i scanneren og siger, at jeg vil gerne finde ordre nummer 11.200. Den har vi der. Jeg kunne selvfølgelig bare klikke på den, fordi den stod lige foran mig, men det er bare for at vise jer, at man selvfølgelig kan søge. Så siger den, du skal plukke op af de her to varer. Og hvis jeg nu siger, jamen den fandt jeg desværre kun 9 af, så angiver jeg selvfølgelig det. Når jeg så har gjort det og trykker enter, så vil min cursor stille sig nede i notesfeltet, hvor man kan scanne yderligere oplysninger, der måtte være på den fysiske vare. Det kunne fx være et serienummer, det kunne være IAN-nummer eller anden relevant information, eller man kan skrive i feltet i stedet for. Jeg har også mulighed for at klikke på selve varenummeret og lige tage et billede af varen, inden jeg sender den ud af døren, så jeg har fuld dokumentation på, at sådan så varen ud, da den gik ud fra vores firma af. Men normalt så vil man altså bare angive, hvor mange man har fundet, og så sige godkendt til det. Og så vil man hoppe videre til den næste linje og sige, der skulle jeg plukke 12, og hvis jeg gør det, så skriver jeg 12 og siger godkendt. Og det er sådan set det. Så der er ikke mere i det for at kunne plukke en ordre. Det er simpelthen tast ordrenummeret, find ordren og gå ind og fortæl, hvor mange du har plukket. Nemmere kan det næsten ikke være. Hvad er der så sket over i Uniconta? Hvis jeg lige prøver at gå ind på ordren nu her, så kan vi se, hvad der er sket. Det, der er sket, det er, at det var det her, kunden havde bestilt. Det er det her, der er plukket. Så når vi nu går op og udskriver en følgeseddel, så er det det, der står i lever nu-kolonnen, der bliver trukket og ført ud i leveret og dermed trukket på lageret. Og der er ikke mere i det, så simpelt er det. Det virker fuldstændig tilsvarende på indkøbssiden, så hvis jeg lige en gang, når jeg nu er herovre, går op under indkøbsordre, så ligger der her en ordre nummer 20555 til Arriva Danmark, eller fra Arriva Danmark. Og der har jeg altså bestilt nogle fittings, 10 styks og 5 styks sovesofaer, og der er ikke noget af det, der er modtaget endnu. Så lad os prøve at gå over i appen og kigge på det og sige, nu skal vi lave indkøbsmodtagelse. Og indkøbsordren de kommer her. Jeg kan igen søge eller scanne. Klikker på den her og siger, der skulle jeg modtage 10. Jeg har modtaget 8. Mere kom der desværre ikke. Og igen, ligesom på salgssiden, har jeg mulighed for at tage billede af varen eller andre oplysninger og få loadet op, sådan at det kommer ind, og jeg kan se, hvordan så varen ud. Da jeg modtog den, så gemmer den billedet på indkøbsordren, så vi har dokumentation i forhold til leverandøren, hvis der er noget galt med varen. Det var den første linje, så tager jeg den næste linje, og der skulle jeg modtage 5, og det gjorde jeg også. Og det er sådan set det. Så er der ikke mere i det. Nu har jeg modtaget den her indkøbsordre. Hvad er der så sket over i Uniconta? Jamen, der er selvfølgelig sket det, at hvis jeg lige trykker op til her og går på mine linjer, jamen så står der herude modtage nu. 8 og 5, det er jo det antal, jeg skal have
opdateret, når jeg siger indkøbsførerseddel, så vil den lægge det her på lager, når der er flueben her. Vi kan lige gøre det. Sådan, så er de modtaget. Og det var en varemodtagelse ved hjælp af den her scanner-app. Igen, lige ud af landvejen, simpelt, enkelt. Det er kun Uniconte, der er databasen. Scanneren har ikke sin egen database. Vi skriver direkte igennem Unicontes API, direkte ned i databasen og læser direkte fra databasen, så vi har ikke nogen mellemdatabaser, der kan lave ballade eller forhindre en nem brug af systemet. Så, og da det samtidig er en billig løsning, så er det jo sådan set bare at ringe og få bestilt den og komme i gang.